Diablo. Hele Sydfyns Radio. Og de fleste, der har lyttet trofast med på programmet her siden nytår, har jo nok hørt, at jeg var så heldig i juleferien at få fire fingre i klemmen, hvoraf to af dem brækkede for min klemme i døren. Og det betød, at jeg det meste af min juleferie har gået og tænkt på min næste gæst. Velkommen i studiet, kan jeg sige, til fra det konservative Folkeparti på Ærø, Søren Degn Laxi. Godmorgen og velkommen til. Tak for det, Danny. Og nu er det ikke, fordi det er dig, der brækkede mine fingre, skal jeg starte med at sige. Men grunden til, at jeg har tænkt på dig, det er jo fordi, at da jeg så havde de her brækkede fingre, så skulle vi ikke til Odense, vi kunne køre ned på Svendborg sygehus, og det er der jo en grund til. Sidste gang vi to mødtes, der var du ude og samle underskrifter sammen. Ja, på Langeland. Ja, og det handlede jo om den fremskudte lukning af akutmodtagelsen og så fødeafdelingen på Svendborg sygehus. En lukning, der jo altså blev sat i bero, blev stoppet på grund af de fantastisk mange underskrifter og den store kamp, du kæmpede blandt andet sammen med Andreas. Ja, det er fra Forborg. Det var også en vild kamp at komme igennem. Men var det også det, der lidt gav dig inspirationen til at sige, men jeg har jo været engageret i så meget og med så meget, så nu var det måske på tide at tage ansvar lokalt? Det var nok det største projekt, jeg var med i gang i et stykke tid. Ja. Og det åbnede der øjnene op for mulighederne. Og når man kan samle 12.000 mennesker, der er enige med en, så får man lidt blod på tanden. Om det lige præcis var det, der fik mig ind i lokalpolitik, det ved jeg ikke. Men det var helt klart noget af det, der måske gjorde, at jeg fortsatte den boldgade, jeg allerede var på vej over til. Men jeg ved, du er rigtig engageret i dit samfund og miljøet omkring dig. Alligevel kunne du aldrig drømme om at gå ind i landspolitik. Hvorfor er det? I hvert fald ikke, når jeg står og tænker over det lige nu. Det er svært at sige om 20 år, men lige nu nej, fordi jeg synes, det virker så... Aldrig, det er også lang tid, det du ret i. Som 20 år, 21 år, ja, det er i hvert fald. Nej, det virker for kasset og for meget diskussion og for lidt løsning. Og ja. Mange gange, sådan, som om, at jamen, det er vigtigere, at vi diskuterer og holder den her ideologi ren, end vi faktisk finder pragmatiske løsninger. Sådan er det ikke, når man er nede på kommunalplan, vel? Ej, det håber jeg ikke. Ej, det føler jeg heller ikke endnu i hvert fald. Vi skal høre om, hvordan dine kolleger har taget imod dig, fordi selvom I jo alle sammen, kan man sige, er valgt på samme måde, I har et folkeligt mandat, så er der jo nogle af byråderne, som har siddet der i rigtig mange år. Og ligesom på alle andre arbejdspladser, jamen, så er der nogle praktiske ting. Hvor er kaffen? Hvor er kopipapiret? Men jo også sådan, hvad er kodex på arbejdspladsen? Ikke? Hvordan begår sig? Hvordan har I taget imod dig? Men rigtig godt. Jeg føler mig rimelig velkommen, også selvom at man er forskellige farver, så er vi jo én flok, ikke? Og vi vil alle sammen Ærø det bedste. Så hvis jeg har et spørgsmål, jamen, så kan jeg da sagtens gå over til en fra SF og snakke med Mina. Jeg kan også gå over til Peter fra Socialdemokratiet, jeg kan også gå over til DF. Altså alle er med til at hjælpe hinanden og sørge for, at vi ligesom støtter hinanden og får det bedste ud af det. Så jeg føler mig rigtig godt tilpas derinde og er egentlig glad for at være der. Det lyder godt. Der er jo mange, der har hørt om, og det bliver jo mindre heldigvis overfor, men mørt om det her med, at der har altid været den her kamp på Ærø, Æreskøbing og Marstal. Det jeg fornemmer på dig er, at sådan er det ikke i byrådet. Det skal vi tale lidt mere om lige om lidt. Men først er der mere end god morgenmusik, og jeg glæder mig altså helt vildt til sommer, når der er Heartland Festival. Jeg synes, det er sådan et vildt program, det har fået skruet sammen. Salman Rushdie kommer. Altså, var det vanvittigt. Og så er der jo altså også masser af god musikprogrammet på blandt andet Mø er booket til at komme til Heartland Festivalen, og en masse andre. Og så er jo altså Rag & Bone Man. Her er han med As You Are. Klokken er blevet 10 minutter over 9. Godmorgen. Jeg har fortsat besøg her i studiet af den kun 21-årige byrådspolitiker. Det er fra det konservative Folkeparti på Ærø, Søren Degn Laxi. Og som jeg talte om før, jamen så er der jo en tendens til, har i hvert fald været tidligere, at på Ærø, der var det lidt, var det Æreskøbing eller Marstal, der skulle vinde det ene og det andet, var det der tingene skulle ligge. Men det finder jeg på, at det er egentlig ikke sådan, det er i kommunalbestyrelsen, altså blandt de her byråder, faktisk lige modsat. Altså, det er i hvert fald sådan, at folk på den ene eller anden måde i hvert fald har interesse i, at hele øen bliver tilgodeset. Så det er ikke sådan, så at man går ind, bare fordi man kommer fra Marstal-egnen eller fra Søby-egnen, så siger man, jamen nu skal jeg bare have masser ud til mig. Jeg skal bare kæmpe kun for mit område. Man kæmper for hele øen. Og det er måske ikke alle, der sådan føler det, når de sidder og kigger ind i byrådet, men når man selv sidder der, så er der rigtig mange gange sådan et spørgsmål, hver gang der kommer et eller andet op, så er der nogen, der siger, ja, men vi skal også lige huske, og har vi nu fået hele øen med, hvis vi laver det her og sådan nogle ting. Det lyder altså rigtig godt, men jeg ved, der er et felt, hvor enigheden så ikke rækker helt, ikke? Jo, det er der, og det er et rigtig farligt område at gå ind på, men det er vores færgedebatter. Ja. Vi skal nok lade være med at få dig på glat is i den her... til gengæld, så fornemmer jeg også på dig, at du er jo en driftig herre. Du er 21, der er ild i rumpetten, og man så må sige. Kan det ikke også være lidt langsommelige processer nogle gange med sådan noget kommunalpolitik?
Det tror jeg helt klart. Jeg har jo ikke været lang tid nok endnu til, at jeg rigtig kan blive frustreret over det. Men ja, det er min største frygt i hvert fald, det er, at jeg i virkeligheden kommer til at sidde og slå hovedet imod et eller andet og tænker, puh, hvor kunne det her godt bare gå lidt hurtigere. Men det er vel også en blanding, fordi altså på den ene side, så skal vi jo rykke videre ned i bussen. På den anden side, så er det jo alvorlige beslutninger, I tager, så det skal jo være på et ordentligt grundlag, ikke? Jo, altså der er jo undersøgelser og alle mulige ting, der skal klares, ikke? Og det nytter ikke noget, man bare haster en beslutning igennem og så laver noget halvhjertet noget. Det har vi jo set mange steder, ikke? Hvor man bare laver et eller andet, fordi folk er ved at lave det. Det sker jo også ind på borgen nogle gange, ikke? Jo. Hvis nu sidder nogle andre i starten af 20'erne og lytter ned og tænker, kan jeg vide, om det var noget for mig? Altså, kan man have et liv ved siden af fuldtidsarbejde og politisk arbejde? Er der så tid til mere? Du skal helt klart godt kunne lide at læse. Fordi at, hvis det er noget, jeg har brugt tid på indtil nu, så er det at læse mails. Ja. Og der er mange mails. Der er rigtig mange mails. Så altså, jeg føler, at hvis du kan finde ud af at distribuere din tid, og så er det jo gerne sådan, at hvis du har travlt i forvejen, og du så tilføjer noget mere, så er dem, der har dygtig til at have mange ting i bold, altså bold i luften, de kan også sagtens tilføje en bold mere. Ja, det er det der med den skravle skrædder, ikke? Ja. Alt det bedste mere. Jeg har fornøjelse af at besøge her i studiet af et ung repræsentant for Det Konservative Folkeparti på Ærø, en af de unge byrødder, vi sætter fokus på her i denne uge, det er Søren Dein Lagti. Og vi taler videre om ambitionerne her lige om lidt, men først mere end god morgenmusik. Nu er den 16 minutter over 9. Her er Lav og I Like Me Better. Jeg har fortsat besøg her i studiet af Søren Dein Lagti, der er kommunalbestyrelsesmedlem på Ærø fra Det Konservative Folkeparti. Og som vi sagde om lige før, jamen, så er der måske en tendens til, at det er den travle skomager, der får tingene lavet. Og vi sagde, at hvis man skal være politiker, jamen man skal nok være vant til at have lidt meget på tapetet i forvejen, fordi altså, der er travlt. Ja, lige præcis. Det er der, og nu mere du kan bedre, altså nu bedre du er til at jonglere de her ting, nu bedre tror du falder til. Så tager vi lidt om det her med, at der er blevet taget godt imod dig. Nu er du kun 17 dage inde i perioden, der er 4 år minus 17 dage tilbage. Hvad drømmer du om 4 år, når du ser tilbage på perioden, at der er sket? Jamen, jeg drømmer dig om, at vi om 4 år, så kan vi sige, at vi har en konservativ borgmester. Vi har lige haft en valgkamp på det tidspunkt, ikke? Så det håber jeg i hvert fald er sagen. Og så håber jeg da selv, at det hele går i rapsen, så jeg måske sidder på en udvalgsformandspost. Jeg vil gerne ønske held og lykke med alle ambitionerne. Og her til sidst, hvis du måske lige, fordi det er jo også en af grundene til, at vi har valgt at sætte fokus på jer unge byrødder denne uge. Hvis du lige kunne tale til alle de unge, som er engageret her og der, men måske ikke lige har fået, ligesom dig selv, taget det sidste spring til at sige, nu gør jeg noget ved det. De har, kan man sige, 3 år til at tage beslutningen. Ja. Jamen, noget af det, jeg bare kan opfordre til, det er at prøve at kigge på dit foreningsliv i kommunen. Foreningslivet er et rigtig godt indgangsvinkel til at blive aktiv. Om det er politisk aktiv, eller bare aktiv i det område, du bor. Find nogle steder, hvor der er andre unge. Det er blandt andet sådan nogle ting som ungdomsråd. Det er et rigtig godt indgangsvinkel til, hvis du gerne vil være aktiv. Så prøv at komme ud og opleve, og det kræver altså ikke mere end 2-3 timer i måneden nogle gange til at starte med. Det er ikke sådan, at du skal omlægge hele dit liv. Så prøv at give det slag. Det synes jeg var en rigtig god salgstale. Tusind tak for det. Og så held og lykke med de næste 4 år. Jeg ved, at I her ved kl. 13 jo nok også skal sidde og se tv og se, hvad der kommer mig til at ske. Mig. Søren Dein Lagti fra Det Konservative Folkeparti på Ærø. Tusind tak for besøget. Jo, tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.